Skal du et smut på storbyferie? Så husk, at nu gælder Three Like Home i hele 28 lande. Vær online og brug mobilen uden bekymring i det meste af Europa og hele USA. Uden det koster dig en krone ekstra. Få fuld frihed på ferien med fri tale, 3 GB data og Three Like Home for kun 130 kroner per måned. Ain't nothing but a three thing, baby.